man kan skøjte. Det er, man kan hikke ned i isen. Man kan tage kakao og kage med på isen og sidde og hygge. Ah, har du ikke fordelt kopperne? I hvert fald giv mig i, så jeg kan hælde mad op. Sådan. Og lige der står også, at det er meget varmt. Ja. Den blev kogt lidt over. Ja, det er vildt lækker. Er hvordan? Jeg tror, den er okay. Ja. Jeg har også flødeskum med. Ja. Tak. Man kan også lave snibbold. Man kan lave snemænd! Man kan lave sneing! Man kan lege arkeologer! Lad os sove dybt! Kan jeg lige få en potteskov? Sten! Mange sten! Kan vi se noget her? Kom da! Sten! Vi fandt en masse sten! Man kan luge her! Kongen er ved, Ben. Nej, dronningen er foråret. Dronningen er foråret. Ja. Åh nej, det er faktisk en fælde, de er fanget. Ja. Nej! Holder! Ned i holder! En skål mudder, hæv vandet i mudderet eller jorden, så skal du bruge noget plads, ja. Så tag den op, og vend den hurtigt op, om, så tager du den af, og så kan den måske blive vellykket, men denne gang blev den ikke. Men det skulle også bare være mudder, så det er jo lige meget. Så bare hæld noget mere vand i, så kan vi lave ansigtsmaling i stedet for. Skal vi ikke gøre det? Hvis du hælder en hel masse vand i, så bliver det til ansigtsmaling.
Men nu er der ikke mere. Nej. Der kan også blive muddermaske, ikke? Og så kan man bare muse det. Kan man bare rundt, ja. Assistenter, kunne I hente noget mere vand til mesterkokken? Godt. Imens kan man blande med lidt med det meste af det vand, man fik. Ja. Selvom jeg tror ikke, det vil gå så vellykket. Nej, jeg tror bare, du har brug for lidt mere vand, så du skal bare røre. Hun, nu er det blevet rød. Hun er straks på vej. Ja, hun er straks på vej. Er det koldt? Det er rigtig koldt vand. Ja. Jeg skal bare lige holde hænden. Det er jo koldt om vinteren, jo. Sådan. Nu er det næsten for meget. Det er ved at blive rigtig godt mudder. Ej, jeg tror godt, man kan lave en ansigtsmaske, det der. Ja, men det er næsten for meget, hvis man skal lave en kage. Er nogen, der vil vise, hvordan man laver en ansigtsmaske med det her? Ja. Eller noget camouflagemaling? Det er du frisk på, ikke, ja. Dagmar? Først skal man væk med håret. Tag sit hår væk, ja. Man skal sætte hår væk, så det ikke kommer ind i mudder. Ja. Støver du to fingre i det. Koldt. Og har du kampmaling. Og så er det ja. Bare kæmpe! Ja, så er det at kæmpe. Ja. Andre, der skal have en lille ansigtsmaling? Nej, okay. Det er jo kun Dagmar. Ja. Man kan lege mørkelej, når det er vinter, fordi det er så mørkt. Man skal bruge en stor åben plads med en masse gemmesteder. Nu vil jeg forklare reglerne. Nu skal Dagmar gætte på, hvor jeg er. Nej! Hvis hun havde gættet, hvor jeg var, så skulle jeg have sagt ja og løbe tilbage til start. Er du klar? Ja! Godt. Nu vender jeg mig. 1, 2, 3, 4, 5. Edith, er du bag titelbrøren? Ja! Nå, så var jeg tilbage til start. Der er, hvor du er, så du skal løbe op cirka 20 meter frem for mig. Så tegner jeg en streg foran mig, som jeg så skal stå bag. Nu gælder det for mig om at komme op til Dagmar, inden hun er talt til 5. Nu, imens at hun tæller, så skal jeg gemme mig 3 forskellige steder. Okay, Dagmar, tæl! 1, 2, 3, 4, 5. Man kan være så mange man vil i mørkeleg, men det er bedst at være 3-6 personer. Tror du har ret i? Lad os lige kigge efter en bog. Yep. Ah.